<laughs> ja, det skal nok gå. Ja, Monik. Monik, okay. nå, men Nils, Niels, først og fremmest til lykke med med forlængelsen. Jeg tænker det var en en dejlig torsdag du havde. Ja, yeah, det synes jeg da. Det det synes jeg da jeg har jo kan man sige, jeg er jo rigtig glad for at være i Brøndby, og jeg synes, det har, har været en rigtig spændende periode. Der er sket rigtig mange ting, men jeg synes, det har været en spændende periode, en lærerig periode, og jeg synes, vi er nået langt, øh, så jeg synes, det er... Det er rigtig spændende sted at være, fordi vi også øh, ligesom kan se øh, konturen af, at vi kan, vi kan blive endnu dygtigere og endnu skarpere og til det, vi gør. Så der, der ligger en masse udvikling foran os øh, i forhold til både holdet og i forhold til, til den enkelte spiller. Øh, så og det glæder mig da til at være en del af. Jeg synes jo ikke, at, øh, at jeg er færdig øh, med det her projekt overhovedet. Jeg synes jo egentlig et eller andet sted næsten, at vi er... Om ikke lige startet, så er vi i hvert fald ikke gamle går, kan man sige. Kan du prøve at sætte os lidt ind i processen? Nu er det er jo ikke nogen hemmelighed, at du blev spurgt ind til din kontraktsituation mange gange. Nu kan du endelig se frem til, forhåbentlig at slippe lidt for det. Men mm. øh, altså, hvornår begyndte I at snakke sammen om, om, om forlængelsen? Hmm, altså I princippet kan man jo sige, at det gør man jo allerede, når man, når man laver den første aftale, fordi så er der et udløb, og så på et eller andet tidspunkt skal man tale sammen. Men, men det, der, det, jeg synes, der er vigtigt at sige her, det var jo, at, at klubben og jeg, og når jeg siger klubben, så er det jo CV primært, var jo enige om, da vi gik ind til den her sæson der i august-september måned, at, at vi ville spille efteråret færdigt og vi vil ikke bruge tid på at tale kontraktforlængelse på det tidspunkt, fordi der vil være fokus på efteråret, og, og man kan sige, at når det er en toårig aftale, altså, der var jo kun gået et år, da vi startede efteråret, altså, så, så det, er jo, det, er jo, det er jo meget naturligt, at det ikke sker før. Og der lavede vi den aftale, at, at nu spiller vi efteråret færdigt, og så når det er færdigt, så sætter vi os sammen. Øh, og den aftale har vi egentlig holdt os til, selvom at der er mange, der gerne har ville presse på for at få nogle informationer på et tidligere tidspunkt, og det er selvfølgelig helt fair, men, men det kunne vi egentlig ikke rigtig give, fordi vi havde jo ikke snakket sammen, og det var det, vi ikke skulle, eller det var det, der var aftalen, at vi ikke ville gøre før. Så, så mellem jul og nytår satte vi os sammen øh, første gang, mm. og sådan fik drøftet hovedlinjerne i det, hvordan, hvordan klubben så på, på det arbejde, jeg har lavet sammen med teamet selvfølgelig, og hvordan jeg så på klubben, både nu og på den lidt længere bane. Og der fandt vi en relativt hurtigt ud af, at, at, at begge parter kunne sagtens se os fortsætte længere tid. Og så kan man sige, så gik, det, så gik det jo en relativt stærkt derfra. altså Så har der været et enkelt eller to møder mere, og ja, så blev vi enige om en aftale. Og hvad er det så for et sted, at både du og, og CV ser, at klubben står nu i forhold til, at, at I kunne blive enige om, at, at det her det skulle fortsætte? Jamen, Jeg tror, at vi begge to, er det er jeg ret sikker på, at synes, at vi står et rigtig spændende sted. Altså vi står et sted, hvor vi ligesom har fået udstukket en retning øh, og arbejdet lidt med den. Øh, I hvert fald i års tid nu. Øh, en klub, der jo har en, en ret øh, klar strategi for hvad det er, vi gerne vil, og hvad det er, der skal kendetegne os som klub, både sådan i organisationen og sådan på kultur og værdier, men også i forhold til spillestil. Og der er vi vel også enige om, at, at vi jo er, er et sted nu, hvor vi, hvor vi har fået lagt en god bund, men hvor vi jo sådan egentlig mangler, kan man sige, for alvor at se tingene vokse op i luften og vokse til og blive endnu stærkere og endnu bedre. Så, så, så det er der vi ser at vi er vi har et rigtig godt fundament vi startede startet fornuftigt og godt og nu skal vi videreudvikle på det og bygge, bygge på det og det, det er sådan set alle parametre altså det er både på dagligdagen i klubben øh, i forhold til vores træninger, i forhold til udvikling af holdet spillestil i forhold til spillerne øh, så, så jeg, jeg ser det jo som om at vi altså vi er kommet godt i gang men, men der er masser af ting som, som vi skal arbejde videre med og jeg tror, at sådan, den gennemsnitlige holdbarhed for en, for en træner i, i, i moderne fodbold, det er sådan noget 18 måneder. Og det er jo det, du har passeret nu. Ser du ud ja. til, at du får længere tid? Altså, hvad betyder ja. det for en træner, for dig at få den her øh, kontinuitet, som det jo er at være chef over en længere periode? Hmm. ja men det betyder en del, synes jeg. <coughs> altså, det betyder noget, fordi at, at dine muligheder for at skabe. Succes som træner, øh, det vil sige bygge noget godt holdbart op øh, og, og vinde titler øh, for den sags skyld, at de, øh, de afhænger en del af øh, kontinuiteten i de projekter, du er en del af, og det vil også sige tiden og længden, du kan arbejde med tingene, fordi jeg tror på, at hvis man arbejder øh, godt og ihærdigt øh, og klygtigt øh, hver eneste dag over en længere periode, så kommer, øh, kommer de andre ting også, så kommer resultaterne også. Øh, og man kan sige, det stod relativt hurtigt klart for mig, efter jeg var startet i Brøndby for halvanden år siden, øh, i hvert fald efter et halvt år, at, at det var ikke sikkert, at vi blev Danmarksmester lige øh, i den næste, det næste halve år. Altså det er klart, der skete jo nogle forandringer der, og derfor kunne jeg også se, at, vi, at det er et projekt, hvor vi arbejder fremad på den lidt længere bane, med hele tiden at gøre os stærkere. Så derfor er det naturligt for mig, at, at der skal bruges mere tid på at bringe os derhen, hvor vi hvor vi allerhelst gerne vil. Og det er du drømmer om at vinde titler med Brøndby. Ja, det gør jeg. Jeg drømmer altid om at, altid om at vinde hver eneste gang, vi spiller fodboldkampe. Det har jeg også gjort i alle mine andre jobs, men, men jeg drømmer da også om at vinde titler med Brøndby. Det er der, det er der ingen tvivl om, og, det, er jo, det er jo rigtigt, at, at, at det er jo en øh, omskiftelig verden, hvor der er stor udskiftning. Det er der nogle gange på, i spillertruppen, og det er der selvfølgelig også i stab og, og, og på træner. så så det, det er jo ikke, jo ikke så ofte, at, øh, at man, øh, kan man sige, er i en klub fire år i streg på den her post men, men det har jeg nogle ambitioner om at være som minimum og så tror jeg også det kommer til at kaste, kaste noget godt af sig Kan du ikke prøve at forklare os lidt om, øh, om dit samarbejde med CV altså fordi der er jo ikke nogen tvivl om at udad til så er det jo i hvert fald jer to der tegner retningen for den her strategi som som bliver ført ud i livet altså hvordan, hvordan synes du ligesom jeres øh, markedskab og, og samarbejde også er? Jamen, jeg synes, det er rigtig godt. Altså, det er, altså, der er nogle ting i forhold til det, der er vigtigt. Altså, og det er jo, at vi, vi sådan har respekt for og kender, øh, kender øh, hinandens arbejdsområder, kan man sige. Altså forstået på den måde, at vi ikke går og træder hinanden over øh, og det skal forstås sådan, at hvis man sådan skal sætte det hele på spidsen, øh, så er det jo i princippet CV, der samler en spillertrup, som han stiller til rådighed for mig som træner og så er det mig, der bestemmer, hvordan vi spiller vi fodbold. Hvad er det for nogle spillere, jeg vælger, vælger til, til kampene? Hvad er det for en stil, vi skal spille? Det er sådan, når man tegner det meget skarpt op, men så er der jo en masse snitflader i det. Og det vil sige, at jeg har jo selvfølgelig også samtaler med CV om, øh, hvordan spillertruppen skal se ud. Øh, hvad vil vi gerne have ind? Hvor skal vi have tilføjet noget? Øh, hvem øh, kan man sige, ønsker vi at forlænge med? Er der nogen, vi ikke ønsker at forlænge med? Er der nogen, vi skal sælge osv.? så videre nogen, vi skal lege ud? Øh, så det blander jeg mig jo lidt i, i den forstand, at, at jeg giver min input med respekt for, at det er CV, der træffer beslutningen. Og tilsvarende den anden vej, når vi kigger på, hvordan vi spiller fodbold, og hvordan vi træner, og hvordan vi lægger taktikken, så giver CV jo også input på mig, til mig på det, han øh, ser på det område, øh, med respekt for, at det i sidste ende er mig, der træffer de beslutninger, der nu er i forhold til det daglige sportslige. Øh, og der synes jeg, vi har et rigtig fint samarbejde, hvor vi altså på den ene side har respekt for hinandens, øh, kan man sige, øh, hvad hedder sådan noget, kompetencer eller ansvarsområder hedder det vel i virkeligheden, men stadigvæk giver hinanden modspil øh, i dagligdagen ja. på de områder. Øhm, nu blev der forlænget med, øh, med dig, og så er der så nogle brøndby fans der siger, hvad med, hvad med Jesper Sørensen? Øhm, mm. Han har jo også udløbet til sommer, har mm, ham er der mm. til synligheden ikke nogen øh, afklaring på endnu. Altså, ved, ved du, hvad, øh, hvad der er op og ned omkring Jesper? Nej, er du, er altså, det, altså, det, er, nej altså, det, er, det, altså det ved jeg jo godt, men altså, det, det er jo, altså, der er situationen med Jesper er jo, at han har udløbet til sommer. Øh, og, øh. Og mit indspark til det øh, har jo bare været både til Jesper og til CV, at, at jeg er rigtig glad for det samarbejde, vi har i vores team, øh, både med Jesper og med Martin, men også i hele staben i forhold til, til fysioterapeuter, fysiske trænere, specialtrænere og så osv. Og jeg vil gerne have, øh, at det samarbejde det kommer til at fortsætte, øh, også øh, efter næste sommer. Det er der ingen tvivl om. Det vil da være mit indspark til det. Øh, og det tror jeg da bestemt også, CV er enige i. Og så må vi så se, hvor den, hvor den lander henne. Øh, det er jo ikke til at vide, og der er ikke taget nogen beslutning om det endnu. Øh, der har Jesper jo selvfølgelig også en holdning til de ting. Så, så øh, men jeg, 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 er meget tilfreds med, med den stab, vi har, det samarbejde, vi har. Det håber jeg, der kommer, kommer til at fortsætte. Ja, så altså jeg kan næsten tolke lidt i det svar, at, at Retor, selvom der har været revet lidt i ham også fra i hvert fald en anden øh, Superliga-klub, så selvom han også stadigvæk har en aftale på den anden side af så ser du også gerne, at han øh, forbliver i, i trænerteamet. Ja, men det gør jeg da. Det, det, det gør jeg da 100 procent. Det er klart, at man, man som, jo, som cheftræner og som klub har man jo også respekt for, at, at de folk, der er i klubben, også nogle gange kan have nogle ambitioner. Og jeg har det fint med, at, at jeg også har nogle, nogle assistenter, som også på et tidspunkt gerne vil prøve sig af som cheftræner. Det synes jeg er helt naturligt. Øh, at tage det med os, og så kan man altid øh, vurdere, hvornår det skal være, men, men jeg er glad for samarbejdet med dem begge to, og håber selvfølgelig, at de er her, men, men, øh, men igen, ingen kender jo dagen i morgen. Øh, sådan er det jo, men, men de var da i hvert fald begge to med på træningsbanen i dag. Så kan du få øh, spørgsmål omkring, i hvert fald Jesper spørgsmålstens kontraktsituation det næste din næste måned er nede i mixzone. Ja, altså det, det, kan de godt, men den tror jeg så, jeg vil være ret hurtig til at vise videre til, til både Jesper og CV, så den må de tage. Nu har jeg svaret på nok, for det andet år, synes jeg. <laughs> ja, <laughs> her, Gik du øh, helt i stå, eller? Slutningen. Nu er der jo ikke fans på stadion stadigvæk. Nej, desværre. Gjorde jeg det? Nå, det ved jeg ikke. Nej, nej, det er fint nok. <laughs> jeg, går næsten i stå lige om lidt, fordi vores, vores, vores tid, den er, den er ved at løbe ud. Men lige her til sidst, mm. øh, den der Twitter-profil, ikke, Niels? Den, ja. øh, den, står helt stille. Læser ja. du stadigvæk med derinde? Ja, det gør altså. jeg. Lurer du? men altså, det er fordi, jeg, skal ikke ud, jeg skal ikke udlevere folk internt i vores organisation, men vores kommunikationschef, Christian Schulz, han har sagt til mig, at øh, jeg, skal, jeg skal passe på med at være alt for aktiv på de sociale medier, det synes han ikke, jeg skal. Så jeg har egentlig holdt mig lidt fra det, men jeg følger med. Øh, men øh, men har ikke. jeg tror ikke, jeg har skrevet faktisk øh, på Twitter, siden jeg, jeg blev ansat herude, men det er nu egentlig lidt bevidst. Men øh, jeg følger der med. Så Ej. folk skal være velkommen til både at takke mig og men, omtale mig, som de har lyst til. <laughs> så var det vel meget hyggeligt at læse med i går, tænker jeg. Ja, der var mange øh, gode beskeder, og tak for det, øh, derude omkring. Det er jeg glad for selvfølgelig, der er rigtig mange, der har, der har givet nogle, øh, nogle øh, opmuntrende, søde kommentarer, og har været glade for, at, øh, at vi har forlænget aftalen. Så det, det varmer selvfølgelig altid. Man ved jo godt, som træner i sådan en klub her, så kan man ikke øh, gøre alle tilfredse, men, øh, men det så der ud som om, at der var mange, der, der havde øh, thumbs up på, øh, på det, vi gjorde i år.